Uanset hvilken øvelse man rider, så kan hesten komme på to spor. Og galopanspring er en anden typisk faldgruppe, hvor mange heste sætter bagparten ind, frem for at lave anspringet med bagbenene under sig. Så nu vi har hesten, der går og trækker bagparten ind imod den side, de skal springe an til. Giv en lille smule værsadhjælp. Lille smule værsadhjælp. Så har vi en god fremadsøgning. Leder lige frem med lidt værsadhjælp, og så lige ret op. Så anspring. Det kan også være en meget god måde til at lige den holde op med at skyde bagparten ind mod midten.